Télé Rouge, fordi jeg havde et gammelt rødt fjernsyn. Og det andet, det var Voiture Beige, fordi jeg havde en bil, der var beige farvet. Så tænkte jeg, okay, Télé Rouge, det lyder lidt federe. Det er nemmere at sige. Ja, det er lidt nemmere at sige. Så har jeg set ustyrligt mange franske film på det her lille sort-hvide, men røde fjernsyn. Så det er ligesom udgang til den franske verden. Eller indgang til den franske verden. D'abord, cette ambassade, elle doit être ouverte au pays, elle doit être ouverte au Danemark, et y compris à la jeunesse danoise, à la musique danoise, à la musique contemporaine. On a une ambassade magnifique, très classique dans son style, mais qui doit montrer que la France n'est pas un musée. La France est aussi un synonyme d'ouverture sur d'autres styles, sur notre temps, bonsoir, sur la modernité. Et donc, je suis très heureux de pouvoir accueillir ce soir un groupe qui, en plus, chante en français et qui montre que le français, c'est une langue du futur. La route, la dernière fois sur la route. Oh, oh, c'est tellement joli. Oh, oh, dernier bon tour. Oh, oh, comme le paradis. Det spécielle ved det album, det er, at det er det album, vi prøver at åbne op over for et internationalt publikum. Albummet, alle teksterne på albummet, det er på fransk. Det startede med en våd teenage-drøm, jeg havde om at være fransk. Jeg synes, Paris var et romantisk, spændende sted, og det kunne bare være vildt fedt at lære at tale det. Og så lærte jeg at tale det, og så ville jeg gerne have et band. Og så de her to herrer, de var lige så frankofile som mig, har hver deres interesse i fransk musik. Så vi var tre individer, der syntes, at fransk musik var fedt. Og det franske sprog var fedt. Og så besluttede vi os for at lave et band. Jeg har lyttet rigtig meget til sådan tidlig fransk elektronisk kompositionsmusik. Musik konkret. Faktisk, altså meget det sample-baserede elektronisk musik, vi kender i dag, det er jo faktisk mere eller mindre startet i Frankrig, den der musik konkret bølge, der begyndte helt tilbage i 40'erne, 50'erne. Det har jeg lyttet meget til. Hvad med dig, Ylva? For mit vedkommende, der var det en gammel LP-samling, som jeg arvede fra min faster. Og så gik jeg i gang med de franske plader først, og der var blandt andet Françoise Hardy. Der var også Georges Brassens, og så er der også kommet nogle nyere bands, som for eksempel Yell, som jeg synes er vildt fed, som jeg også har lyttet rigtig meget til. Det må lige være det, jeg kan komme. Og så er der selvfølgelig Sébastien Tellier, ja, selvfølgelig, som vi alle sammen er helt vilde med, ikke også? Jo.